Vi skulle have 2 bowlingkugler, så. Ja, det venter vi lige. Ved du hvad, i dag? Jeg filmer. Ved du hvad? I dag, ikke også? Der fik vi... Så lige over dit. Hvis du skulle tage et billede, så var det fra VA. Så tog den det nok. Det er pinligt, hvis det her bunke falder ned nu. Hvad? Ja, det er min skyld. Du vejer meget, Annette. Jeg vejer så 42. Så det kunne jeg. Og jeg var sådan der.